Hej alle sammen, det er Albert og min hund Bob. I dag der skal vi teste noget, som jeg lige har fået fat i. Det er min lillebror, der sidder ved siden af mig. Han har også en YouTube-kanal. Det er Gamerfred, så let's taste. Den første er... Jeg har fået fat i Mr. Beast bar. Dem alle. Måske ikke lige dem alle, men dem der var i hvert fald. Så ja. Den første er Mr. Beast bar Original Chocolate. Original. Let's taste. Er du spændt? Ja. Yeah. Okay. It's open. Skal vi ikke tage lægen? Okay. Så sådan her ser den ud. Den faktisk. Okay, så. Hvorfor kan jeg ikke lide duften? Det er mørk chokolade. Okay. Ej, jeg hader mørk chokolade. Er du klar? 3, 2, 1. Det var en god mørk chokolade. Jeg plejer ikke at kunne lide mørk chokolade. Den er rigtig god, så... Original. Check. Ja, den kan jeg godt tilføje til smag. Hey! Næste er Milk chocolate. akkurat. Altså mælkechokolade. Ja. Smager godt nok godt. Okay. Wow. Den ser anderledes ud. Fedt design. Ja. Faktisk meget fedt med. Ej. Ja. Jeg får jeg en hel en? Ja, så får jeg også. Okay. 3, 2, 1. Cheers. Rigtig god. Jeg vil sige, den anden skal man... Jeg kan lidt bedre lide den anden. Ja. Så det var milk chocolate. Den næste har jeg glædet mig til. Det er Crunch Bar Milk Chocolate White Puff Rice. Og den ser sådan her ud. Let's taste. Prøv lige at se bagpå. Ej, hvor ser den lækker ud. Designet igen. Let's taste. Knækker den lidt over. Det er ikke fair. Ja. 3, 2, 1. Cheers. Eller rigtig god. Hvad er det, der cruncher? Er det chokopops? Det ligner det, men der stod, det var... Ja, det er ikke det. Ja. Milk chocolate puff rice. Min yndlings indtil videre. Okay. Min yndlings. Rigtig god. Den sidste har vi glædet os til Meget. rigtig meget. Det er These Nuts. Det var bare dumt at sige These Nuts. Husk at subscribe til Mr. Beast, på grund af hans chokolade er rigtig, rigtig god. Så gå hen og subscribe til Mr. Beast, Gamerfred og Albert og min hund Bob. Hey, Ja. Albert, er det ikke hund? Nej, Albert. Det er ikke Bob og min hund. Nej, det er Albert og min hund Bob. Er vi klar? Hvordan ser den ud? Træk den. Jeg prøver. Lige ved at tage den. Okay. Der står et eller andet på det. Eat on that, not aside. Det var tykt. Der er noget indeni. Jeg havde bare peanut butter. Er det peanut butter? Ja. Milk chocolate with peanut butter.
Jeg elsker peanut butter og chokolade. Jeg vil godt smage det der. En gang. 3, 2, 1. Ej, hvor smager det godt. Thumbs up. Han er ikke fan af peanut butter. Nå, men ja. Så det var dem alle sammen. These nuts kan ikke anbefales. Jo, de kan. I skal tage dem, I bedst synes. Og Helt sikkert crunchy. skriv, hvad for en I vil prøve. Og ja, Husk nu, Dis. skriv, hvad for en I vil prøve. Og så husk at Nej, vent. Jeg har lige været til håndboldstævn og vundet en pokal. Så ja. Husk at subscribe til Gamerfred, at være der min hund Bob og Mr. Beast. Vi ses.